Hej, velkommen til Fiskeris Grejnheder. I dag skal vi kigge nærmere på den nye Kinetic Wintersuit. Den er todelt. Der er en lækker jakke her, som er vind- og vandtæt og kraftigt isoleret. Og der er et par bukser, et par bips her, der er det samme. Helt perfekt sæt til forskellige former for stationær fiskeri. Det kan være, når man sidder, ligesom jeg sidder her fra bredden og deadbait efter gedder. Det kunne også være karpfiskeri, størfiskeri, potentækfiskeri. Men de er også helt perfekte til mange former for bådfiskeri, turbådsfiskeri osv., osv., hvor man bare har brug for at være varm og tør, når det er rigtig koldt. Men lad os kigge lidt nærmere på detaljerne på det her lækre wintersuit sæt. Nå, men lad os starte fra neden af med at få bukserne på og se, hvordan de sidder. De er jo nemmere at zippe op her i toppen med lynlåsen, så man kan få dem på, selvom de er høje i snittet. Dejligt nemme at få på. Og ja, så er det bare at få den på. Og de her elastiske stropper, de kan justeres med det her spænde her ved at skyde op og ned helt almindeligt. Og de kan også klikkes op med sådan en helt almindelig klikspænde her. Så det bliver ikke lettere. Så er det bare at zippe op her. Få velcroen på plads, så der ikke kommer vind ind her i overfaldet. Og så er du ellers klar til den hårdeste kulde. Wintersuitens bukser her, de har en lomme på låret, der er vandafvisende til hvad som helst, man har brug for der. Mobilen typisk. Og der er også to stiklommer, som er foret med lækker tynd flis, så de er varme og lækre at stikke hænder ned i. Nederst på buksebenene, der er sådan en zipper her, så man kan åbne, så det er nemmere, hvis man har store støvler og få den ordentligt ned over. Og så zipper man simpelthen ned, samler velcroerne her, og så er der velcro her og en velcro her, så man kan få den til at sidde tæt og ordentligt. Så man ikke får vand ind fra oven i støvlen, og så det praller ordentligt ned over støvlen osv. Det sidder simpelthen helt perfekt det her. Nå, men lad os kigge nærmere på jakken til Kinetics Wintersuit. Og den er ligesom bukserne eller bipsene lavet af kraftig polyester. Det er kunststof, som er PVC-coated, så det øger slidstyrken og gør det mere vandtæt. Og så er der en Pro-X Tex-membran, som gør den yderligere vandtæt. Og foret, som du ser her, det er 180 grams polyester. Ret kraftigt, virkelig godt isolerende. Og noget af det, der hvor der er brug for, at det skal være lidt tyndere for, at man har en ordentlig bevægelsesfrihed, det er 140 gram. Så det er alt i alt en perfekt kombination af de to isoleringsgrader for at give en god kastekomfort og en fri bevægelighed, når man har det på, så man ikke føler, at man er fuldstændig spadret inde i en meget kraftig og varm jakke. Jakken har som sagt en super lækker pasform, og der er en del lommer. Der er en inderlomme her i foret. En yder forlomme her med vandafvisende lynlås. To større stiklommer her, som man kan bruge til at bare holde varmen. Og de er flislejne. Der kan selvfølgelig også ligge alle mulige andre gode ting inde. Og så har vi her på indersiden af jakken sådan nogle netlommer, hvor man lige kan have sin hue eller sin vanter eller din madpakke, hvis du bare lige skal ligge et øjeblik, eller hvad det nu kunne være. Så har jakken naturligvis også en hætte, som er vandtæt og isoleret, så man kan gemme sig ind under, når det er rigtig dårligt vejr. Og der er naturligvis snorlukke her, så man kan justere, så den sidder lidt tættere. Nede i bunden af jakken, der har vi også snorlukke, som gør, at jakken kan komme til at sidde helt ordentligt vindtæt nede omkring livet. En af de ting, der er super vigtige, hvis man skal have en ordentlig vandtæt jakke, det er, at syningerne er tapet på indersiden. Og det er de her. Jeg kan ikke se det, fordi der ligger for, men de er til alle samlinger af syninger, de er tapet, så den er 100% vandtæt. Nå, men nu er jeg også klar til at fiske. Vi må håbe, at der ikke går alt for lang tid, inden der er hug. Men uanset hvad, så kan jeg da i hvert fald holde varmen og holde mig tør.